Vi går ud og spiller cricket. Vi ses på lille spotoptræk. Sover den noble indianer stadig, så nu kan jeg voldtage den smukke sangerinde lige så meget jeg vil. Skøn skaldede sangerinde, nu kan I stoppe den forfærdelige musik, men jeg kan ikke tåle det. Jo. Hvad er der, min kåre dværgven? Au, for djævelske indianer! Jeg kan holde kæft for samme tur. Sværg på mors mave, jeg siger det ikke til nogen. Nej, den skaldede sangerinde er død. Vi ringer til en kriminalkommissær. Kriminalkommissæren er her nu. Hvor så mig en jakke! Jeg tror ikke, butleren er morderen. Jeg mener, hvordan skulle en dværg kunne knipse smukke en skadet kvinde ihjel? Jeg har fundet den her. Det lugter af dvæve. Satans. Du er arresteret. Bare fortsæt din tip. Kan man ikke? Har vi ikke noget snor? Vi ses på lille drøm. Okay, 1, 2, 3, nu. Okay, kom nu, Kat. Gå nu. Hvad er der, min dværgven? Så er det sgu mig, der voldtager ham. Go. Hvad er der, min behårede dværgven? Du skulle tage mit hoved op. 1, 2, 3, nu. Hvad er der, min skaldede dværgven? Den er sgu ikke skadet. Det er mig, der er skaldede dværgven. Hvordan går det så? Jamen, jeg er lige fedt. På den dumme i weekend. Kan du godt? Ja. Det er sådan, er du ikke død? Du siger heller ikke så meget, synes jeg. Nej. Ej, det er kraften for dumt, det. Vil jeg sige noget? Okay. Nej, okay. 1, 2, 3, nu. Hvis ikke du holder kæft med det her, så får du samme tøj som alle de andre.